Mit navn er Alexander, og jeg er direktør og stifter af United Facility Partners. Jeg har altid haft en lille iværksætter i maven, og har egentlig altid prøvet at bygge et eller andet. Men så en dag så bød muligheden så for, at jeg nu skulle bygge noget nyt. Og ved tilfældighedernes spil, så havnede jeg i rengøringsbranchen og skabte så DP Erhvervsrengøring for 2 år siden. Hej alle sammen, Jette og jeg, vi er på udkig efter en ny holdkammerat til DP Erhvervsrengøring. Vi har tænkt meget over, hvad er det, vi gerne vil, og hvad er formålet med virksomheden. Vi vil gerne være kundernes partner, som behøver en ansvarlig rengøring, og det er derfor, vi har skabt United Facility Partners. Vi vil gerne skabe en kultur, en arbejdsplads, hvor medarbejderne er stolte af at gøre rent, og hvor de ser det som et håndværk, de skal levere til vores kunder dagligt, og er stolte af at være ansat hos os. De skal være klar til at fortælle til alle nær og fjern, at de arbejder hos United Facility Partners og er stolte af det. Så vil jeg selvfølgelig gerne takke kunder og venner og netværk og venner af huset. En lille breaking news, det er at jeg skal være far til august. Så Kvæg jeg skal være far til august, så stiller det endnu højere krav til, at vi skal arbejde endnu hårdere her i virksomheden og blive en succes. For at gøre det, har jeg brug for en partner. Okay. Rock and roll, baby! Mit navn er Andreas Vesti Simonsen. Jeg er salgs- og marketingdirektør og partner i United Facility Partners. Jeg har nu været en del af virksomheden i 6 måneder, og udover at jeg har lært en masse, så er jeg også meget stolt af de resultater, som vi har opnået sammen, og det fundament, vi har lagt for fremtiden, det tegner rigtig, rigtig godt. Men det er jo vigtigt at sige, at det her er jo ikke bare en dans på roser eller lutter lavkage. Laver vi fejl? Ja. Har vi ting, vi skal forbedre? Ja. Oplever vi nederlag? Ja. Er det værd? Ja, selvfølgelig er det det. Og derfor bliver vi nødt til at være konsistente i måden, vi gør tingene på, og tro på vores projekt, tro på vores strategi og tro på vores vision. Det er alfa og omega. Det er alt, hvad det kræver.